Engang for længe siden havde Jorden 2 måner. Begge måner blev dannet for omkring 4,6 milliarder år siden, da et legeme på størrelse med Mars kolliderede med Jorden. Teorien opstod, da vores nuværende månes forside, som er den, der vender mod Jorden, er domineret af store, mørke, lavtliggende sletter af størknet magma, mens bagsiden i højere grad er højland præget af bjerge. Nu mener de to forskere, Erik Asphaug og Martin Jutti, at have løst gåden. Forskellen på månens for- og bagside kan forklares ved, at Jorden engang var omkredset af endnu en måne, som efter ca. 70 millioner års parløb med vores nuværende måne stødte ind i den. Forskernes computermodeller viser, at en sådan anden måne kun ville have kunnet eksistere i et ligevægtspunkt med den nuværende måne, men blot i nogle få millioner år, inden de ville støde sammen. Den lille måne kredsede i samme bane, men bevægede sig med en relativt langsom hastighed. Sammenstødet skete med under 3 km per sekund. Dette betød, at der ikke blev skabt noget krater. I stedet spredte materialet fra den lille måne sig i løbet af 3 timer ud over den ene halvdel af den større måne. Det vil altså sige, at den mindre måne endte som en mange kilometer tyk, ujævn skorpe på månens bagside, mens det ocean af magma, der gemte sig under månens tynde skorpe, blev forskubbet til forsiden. Det er altså derfor nutidens forskel på terræn og sammensætning af overfladen på de to sider er så forskellig.